checks og tjek. En god wrestler, der fester og tester. Og Johnny Rebel er altså ikke en populær skikkelse uden for ringen. Men sådan er det jo. Det er jo typisk for publikum, at... Det er hammer time. Det er fantastisk. Ja, men så kan det gå. Det er jo trods alt Vild Vinter 5. Men sådan her var han jo ikke dengang, den først var her i Langå. Nej. Så han vidste ikke, den kom. Han vidste ikke, den kom. Jeg tror, det var Pablito, der følte den sidst, så vidt jeg husker. Det var det nemlig. Der lige kom vendt tilbage fra Canada. Det er arbejdet på. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er.